Hej. Her er en lille video til mine sønderjyske følgere. Jeg er i gang med at bage. I dag er det ikke brunkager, men det er... Nu vender jeg lige kameraet her. Det gode råd på det her jern. Så meningen er, at den der er det, at det her er i, og så skal det varmes herover. Så det er dagens projekt. Det er første gang, jeg bager det her, så jeg er jo lidt spændt på det. Men jeg har bagt en her, og de skal sådan være sprøde i det. Og det bliver den her, når den er ligesom er blevet afkølet. Så små, tynde. Her skal det blive. Opskriften er naturligvis hemmelig. Det er kun sønderjyder, der kender den. Ej, den er så ikke mere hemmelig, end man lige kan gå ind og google gode råd opskrift. Nej, det smager godt. Okay, jeg har faktisk været for rimelig meget styr på det her. Nu prøver jeg at se det. Ups. Og nu er det lidt svært at styre her med en telefon i hånden. Og så skal det lige herovre og ligge. Og det bliver sådan helt sprøde. Og dem her, jeg har bagt, man kan sådan mærke, det er sådan helt vildt sprøde her. Så prøver jeg at brække en over. Sådan. Så det er gode råd. Det kan jeg bare give videre. God fornøjelse derude. 27 gode råd ligger der her. Det er, hvad der ligesom kan komme ud af en portion dej. Og den bedste kvalitetsbeskrivelse, man ligesom kan, det er, kan det spises af en dansk spids? Det kunne det. Du er også en ægte sønderjysk.